Hej igen, alle sammen, drenge og piger, små og store, alle andre. Ja, det er Hotdog Tupik og Julius Danish Gameplay. det er hvad det er. Jeg håber, jeg kan leve med det. Julius, vi skulle lige overlave noget klasse. Jeg ved godt, hver gang vi kommer ind, der kan det godt være måske nogle gange, vi kommer lidt længere frem, eller vi er i spawn. Men det er meget lidt. Ja. Og lige de første evigt, der går et eller andet galt. Jeg ved ikke lige helt, hvad det er, men det er sådan, jeg har mistet lidt af klipsene. Så det skal I bare lige regne ud, men det er meget lidt. Så det er sådan, måske 3-4 minutter af starten. Men det skal I bare se hos mig så. Ja, men I kan også bare følge med på mine. I kan følge med på Begge to. Det må I skulle selv om, ikke? Ja, vi skulle lige glade ved at lave flere subscribers. Vi skulle nok stadig bedste venner, eller gode venner bagefter. Kan man få en seng? Ja, vi skal lige have noget cobweb. Lidt i morgen, hvis man sover i sengen. Nej, fordi man kan ikke sove i dem. Men ikke? Nej, det er bare sådan til et spawn point. Det er sat, sådan til man spawner der. Okay, det skulle da også meget heldigt. Vent lige, jeg skal lige hurtigt gøre noget i vores hus. Jeg skal lige alt det her jord væk. Jeg tror, jeg efterhånden har begyndt at forstå lidt det her spil. Sådan en witcher. Slime kniv. Jeg skal lige have alt det her. Har du... Nej, har du ikke lavet en hammer endnu? En hvad? En hammer? Nu ikke nu. Og hvis der er nogen, der måske skriver, at der er iron derinde, det ved vi godt, vi gider bare ikke at tage det lige nu. For dårligt. Ja, det er Julius her. Julius, du er helt stille i dag. Jeg laver lige nu. Nå, du er mine. Nej, jeg laver bare mine klar. Det er måske også lov til. Der er så meget shit. Det er underligt, man ikke bare kan holde den inde. Ja, det kan man også, hvis den har mere speed. Okay, de her platformer placeret på en dårlig måde skal lige regne ud, men er det bare vi kan komme ned op, ikke? Jo. Vi skal bare holde ned inde. Jeg ved ikke, hvad fanden det skal have. Okay. Vi skal lige komme blot hold, Julius. Hvorfor er det, man skal det? Fordi så kan de se, hvor langt væk vi er fra hinanden. Så. If you know what I mean. Og ja. Ja. Og husk på, hvis der er nogen flere spil, vi ser at spille noget. Nogle Warfare, noget Minecraft, noget forskelligt shit. Nu skal vi lige gøre det her færdigt først, ikke? Ja. Vi kan jo sagtens se flere serier på det her. Ja. Ja, det ved jeg ikke. Og så lige det fansene at se. Hvordan kommer det der vand til at løbe et eller andet sted? Vandet. Du får det bare, du krav. Det er bare det andet sted her. Gør du lige. Jeg skal lige gøre det. Jeg vil lige gerne gøre sådan set, ham der guiden kan bruge i vores hus. Hvem? Guiden. Hvad er det? Guide. Jeg vil gerne guide dig.
Nå, den der guide, der følger med. Bounce. Ja, snowboard. En yellow torch. Dem skal du ikke lave. Hvor meget Tupacs har du på dig? Hvad er det? Det der, du prøvede til at lave yellow torch. Hvad fanden er vi henne? Jeg har fået noget. Kast det lige til mig. Jeg har ikke noget. Hvordan kan du så lave yellow torches? Det ved jeg ikke. Hvordan ser det ud? Det er sådan lidt Sådan mindre det den her. gul i det. Til nej. Orange kugle i det. Og så er det sådan lidt ligesom et diamant, hvis man kan sige på den måde. Tupas, jeg har 4 stykker. Kast den lige til mig. Så mangler vi bare... De smadrer vores dør. Nej, de kan ikke smadre den ordentligt. Kan de ikke? Nej. Det kunne lige noget plot nu, de kan det. Så vil jeg ikke lage dem. Okay. Skal man hestesko? Jeg får en rigtig god. Lykker den. Og kan du? Der kommer zombie. Ja, der kommer. Jump shot. Der kommer en til nu. Men jeg lægger lige nogle penge i vores chest. Du er mine? Ja, jeg skal quickstacker lige. Sådan der. Har du meget... har du fundet bottles? Hvad er det? Ligesom flasker. Men lige prøv lige at komme her. Fuck det. Jeg ved ikke bare ikke noget, for det der lortevand væk. Nej, jeg skal lige gøre noget herovre, så til vores guide kommer. Hvad er det? Til at se, hvordan man laver forskellige ting. Men det kan du sgu da godt kan. Allerede kan det? Nej, der er ikke noget bagvæg. Bagvæg? Ja, hvis du kommer op og kigger, så kan du se, hvad det er, jeg er i gang med. Nå, bagvæg, det der. Så kan jeg snakke om. Jo, det der er sådan, at man kan sætte blocks over det hele. Ja, på en måde, ja. Ja, det der præcis, det der så. Sikker på, at det ikke kan smadre der. Hvorfor kan det ikke smadre der? De er ikke stærke nok endnu. Det bliver nok snart blot nu. Jeg kunne lige op og nakke om. Der var mange. Der er mange. Det er nok fint. Der lægger lige hurtigt for mig. Ej, så. Så. Så skal man prøve at dræbe dem igen, Julius. De påner der for groft. Og vi har over 2 guld. Fedt nok. Det lægger lige nu for mig. Ikke så meget, det er bare lidt hurtigt. Nå, det er lige hurtigt lækker. Det er også kaldt speedlag. Slå mig hen. Okay, nu kan jeg sgu ikke holde ud og se ud. Kan vi lave en seng? Hvor for en seng? Jeg har masser. Jeg har 24. Har du mushrooms, Julius? Mushroom? Jeg har 3. Okay, tag dem med til mig. Jeg er ved at dø. De giver liv. Ja, hvis du gør de? Og jeg kommer til at spise en. Okay, bare gå ind og så kast nogen til mig. Lad mig prøve at dræbe. Kast lige 2 eller 3 til mig.
Jeg har kun 2 tilbage. Bare tag den. Skal vi begynde at regne, eller? Ja, lad os det. Okay, Den her kom. igen. Ja, kom ind. Det var lige Julius' svar, der kom der. Når du er allerede nede. Jeg kommer nu. Hvordan fjerner man det? Julius. Kan jeg bare sætte? Nå, du der. Jo, prøv at komme. Jeg vil godt. Ja. Se. Der. Okay. Ja. Jeg skal kaste en klust. Se, man afleder bare vandet her. Afled det over til den anden side. Den er sgu nok snart. Ja, der kom lige en cave. Er du klar? Jeg graver højt, du graver venstre. Det hjælper ikke det der Julius. Jeg graver højt, du graver venstre. Men så kommer jeg lidt. Afled lige vandet hernede. Hen til højre. Og til kommer der. Vent lige. Nu er jeg kommet ned på en ny nu. Nej, der kommer vand hen nu. Nej, nu kommer der vand ind. Vent lige, jeg vil godt, at vi får det væk. Nej, du kraver bare ned, så lægger jeg det til. Kaldes teamwork. Sådan. Fuck det der. Er lige meget? Der kommer over. Lyder det sådan noget? Ja. Nej, det er den der måde. Spørgsmålet er bare, hvordan vi kommer op igen. Jeg har de der bricks med nedting. Julius, hvor mange af de der formstars sidder du på det lige nu? De der stjerner? Ja. Hvor mange? Ikke så mange. 5, 6, Bare dem alle sammen. 1. På grund af, jeg skal Hvorfor? mane. Så hvad? Jeg vil spørge sig mane. Jamen, Jeg vil spørge sig mane. får live questions, så får mere. Jeg range du angreb. Ja. Og de var svært. Og dang it. Men jeg afleder lige vandet. Bare hernede, det her fylde. Sådan. Kom ind igen. Det er lidt svært. Fuck ja, der er det der. Og det der er det lige meget. Jeg går højt, går venstre. Altså jeg går venstre, så går over i højre. Ja. Og det tror jeg, vi kommer over væk. Er du klar? Timbo! Til penge. Jeg tager lige de her pots. Han er rigtig sødt med mig venner. Kejl. Okay. Afleder lige vandet. Hvorfor afleder du det? Det her er vores mine.
lave den. begynder at lave vores mine. Lad os se. Luks, så kommer lige en kæbe her. Og lad os lige på den. Ja. Her er sådan allerede træ. Welcome to Silver City, siger jeg. Er det silver, det der? Det skulle være luksus. Det er luksus, som jeg vil sige det. Det er bestående. Er det her silver seriøst? Nej, ikke det der. Nå, det er bare det her nede, der er ikke noget så meget. Prøv lige at kigge herop, Julius. Jeg ser lige torch deroppe. Det er også... Det er også dernede. Der. Ah, sådan. Så skal vi have den her pot. Nå, ej, den her pot. Kom, vi går lige op til, vi kan grave den videre. Ja, jeg skal lige have den her pot. Guld. Kover så. Men jeg vil tage det. Så går jeg over til det søde. Silver. Den lægger lige nu. Ja. Gør det. Ikke for mig. Fuck. Og så begynder det igen. Okay, kom her op her. Det skal gå der. Vent lige. Kom med. Jeg lægger for meget, Julius. Ikke noget. Lækkert. Jeg skal lige have det sødt. Ja, og nu lægger det igen. Så vent lige med at Ja. røre. Okay. Sygt læk. Jeg ved ikke hvorfor jeg elsker at lægge. Når jeg spiller Counter. Det er bare overpower at lægge i Counter. Fanden tror du det hedder pengehæk? Ja. Lægger du? Og det må jeg jo lige leve med lige nu. Så må jeg bare have overset til mine. Det Nu er lægger vist. det ikke. Nu lægger det, nu lægger det ikke. Nå, det passer perfekt, hvis du bliver lige der. Lægger du nu? Meget. Undskyld, hvis det lægger lige nu. Oh shit, der er et kæmpe hav her. Og jeg har alligevel intet alt vandet til vores cave. Ja. Kan du se det der kæmpe hav? Det er sgu da kæmpe. Jeg tror, der er iron lige ved siden af dig. Til højre for dig. Ja. Nå, det er bare silver. Det er bedre. Silver er bedre end iron. Kan jeg godt hugge det, selvom jeg ikke er derude for det stadig? Selvfølgelig. Kan du se, William? Jeg kommer lige og henter dig i vores cave. Hvorfor tager du ikke alt det der iron silver? Hvad er det nu? Det er sådan, kom op. Og sådan der, og så lægger det ikke. Det er dejligt. Og så lægger det. Det
lægger ikke. Det lægger ikke. Sådan der. Beautiful. Lægger det ikke mere? Slet ikke. Så. Jeg bare lige have det der vand væk, der er hernede. Thornwood Cave. Godt nok. Skal du gøre det, Philip? Jeg skal lige ophøre hurtigt. Jeg tror, det var sidste EP-dag. Nu har vi også uploadet 3 EP's. Jeg har i hvert fald. Ja. Jeg tror, det er fint. Så det var Julesdag. Jeg kan pisse med højde mit eget navn. Julesdagens gameplay og Hot Dog Tufik. Vi nørder Terraria, og det her det er EP3. Og for Philip er det EP2. Det må jeg lige. Ja, det får vi lidt op på hans. Så gå ind på hans kanal og få styr på det. Så vi ses.